Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg er lige stået op. Jeg skal ud i Legoland med min klasse. Kommer nogle videoer derude fra. Se med. Ses, drenge! Hej, Long. Er det John? Så er vi i Legoland. Fedt. Og vi skal prøve robotarm som det første. Fedt. Nu skal vi prøve robotarm. Vi sidder så i dragen her. Wow. Så har vi prøvet dragen. Det er fandme kedeligt. Ikke kedeligt. Extreme Races, tror jeg ikke det hedder. Og robotarm og Polarekspressen. Hvad bliver det næste, John? Jeg tror ikke, det er vikingskib. Ja, okay. Ja, her sidder vi så i sådan en lille tingles. Og vi sidder ved siden af en hund, der æder. Hej! Hej! Hey, Fak. Hvad så? Jeg skal prøve toget. Så går vi ind i spejllabyrinten, og det er faktisk meget svært. Det regner pisse meget lortevejr. Til at afrejse mod juveler, mystik og de smukkeste paladser. Speed activated und jetzt geht's richtig los. Nu er vi ude af Atlantis, og vi har set nogle store hajer, så vi skal lige videre. Så vi er ude at flyve igen. I believe I can fly. Ikke engang 10 meter over jorden. Det er anden gang, vi har prøvet den. Og så skal vi snart have is og købe lidt slik. Du har flæk med slik. Der er der nogle facts. Vi har lige alle sammen fået is. Det var vist det for i dag. Vi har nok prøvet det meste, altså det sjoveste. Ja. Hvad har vi egentlig prøvet? Vi har prøvet Polar Explorer, Dragen, Extreme Races, ja. Armen, robotarmen, og så sådan en, der kører op, og sådan små helikopter og sådan. Haunted House. Og hvad den hedder? Den der. Kanoer. Ja. Kanoen. Ja. Og det var nok det. Og der har vi så klassen. Og der. Tusind tak for at I så med i vores vlog. Jeg har lidt blå læber. Så, tusind tak for at I så med.